Godt, så i den her video, der vil jeg gerne vise et eksempel på, hvordan man kan bruge f-mærke af x til at lave monotoniforhold for en funktion f. Og det sætningen siger, det er, at vi ved, at når f-mærke af x er større end 0, det vil sige, når hældningen for tangenten er positiv, jamen så er det fordi, at funktionen f er voksende. Vi ved, at når f-mærke af x er negativ, altså når hældningen for tangenten er negativ, så er det fordi, at funktionen er aftagende. Og så ved vi også, at hvis f-mærke af x er lig med 0, jamen så er det fordi, at funktionen er konstant. Så der hvor hældningen for tangenten er 0, der vil vi have de her ekstremumspunkter. Så når jeg skal bruge det her i praksis, altså til at lave monotoniforhold for en funktion, så starter jeg simpelthen med at finde ud af, jamen, hvor er de her ekstremumspunkter? Altså, jeg bestemmer f-mærke af x lig med 0. Så det første, jeg skal gøre, det er at differentiere. f-mærke af x, den bliver så lig med, og der ganger jeg tretallet ned, så det giver x i anden. Jeg ganger totallet ned, så det giver minus x. Og så er der et ettal her, jeg ganger ned, så det giver minus 2. Sådan. Så har jeg differentieret funktionen. Nu skal jeg finde ud af, jamen, hvornår er f-mærke af x lig med 0? Altså, hvornår er hældningen for tangenten lig med 0? Det er jo der, hvor den har de her bølgetoppe og bølgedale. Så jeg sætter simpelthen udtrykket lig med 0. Og så kommer der den her helt almindelige andengradsligning, hvor a er 1, b er minus 1 og c er minus 2. Så den kunne vi løse med nulpunktsformlen. Når jeg løser den her ligning, så finder jeg lige præcis de x-værdier, der opfylder, at hældningen for tangenten er 0. Og det er jo der, hvor funktionen har sine toppe og sine bunde. Nu bruger vi bare lige WordMat og trykker alt ind. Godt. Jeg kan altså se, at der hvor x er minus 1, der er der et ekstrema, og der hvor x er 2, vil der også være et ekstrema. Så for ligesom at få lavet de her monotoniforhold, så skal vi finde ud af, jamen hvad sker der før minus 1? Så det vi laver nu, det er en fortegnsanalyse af f-mærke af x. Så hvad sker der før x er minus 1? Jamen, det kan jeg jo finde ud af ved at prøve at beregne, hvad er f-mærke af minus 2? Og det gør jeg altså ved at indsætte minus 2 i f-mærke. Og så skal man lige huske alle fortegn her. Det her, det kan vi godt regne i hovedet. Det giver 4 plus 2 minus 2. Så det giver alt i alt 4. Jamen, det vil sige, at f-mærke før minus 1, der vil f-mærke være positiv. Det betyder, at når f-mærke af x er positiv, så er det jo fordi funktionen er voksende. Så det betyder altså, at hældningen for tangenten er positiv før minus 1. Så jeg kan altså konkludere, at fra minus uendelig til minus 1, der vil funktionen være voksende. Det skriver jeg lige.
skal vi bare finde ud af, jamen, hvad sker der så imellem minus 1 og 2? Og det kan vi jo gøre ved at indsætte en x-værdi, der ligger imellem minus 1 og 2. Og der er frit valg, men det nemmeste, det er da altid at indsætte x-værdien 0. Så jeg bruger f-mærke af 0 til at undersøge, hvilket fortegn har f-mærke imellem minus 1 og 2. Så det er 0 i anden. Og så har vi minus 0 minus 2. Så f-mærke af 0 giver minus 2. Det betyder, at f-mærke af 0 er negativ. Så imellem minus 1 og 2, der vil hældningen for tangenten være negativ. Vi kan altså konkludere, at funktionen er aftagende imellem minus 1 og 2. Det skriver jeg lige. Jamen så kan vi jo også konkludere, at der hvor x er minus 1, der har funktionen faktisk et maksimum, fordi vi ved, at funktionen den går fra at være voksende, og så til at være aftagende. Lige præcis her. Så det kan vi godt lige skrive på her. At f har maksimum ved punktet minus 1, f af minus 1. Sådan. Man kan også bare skrive, hvor x er lig med minus 1, hvis man bedre kan lide det. Godt. Nu mangler vi sådan set bare at undersøge, hvad sker der så efter 2. Så for at finde ud af det, så skal jeg altså beregne en eller anden værdi af f-mærke, en x-værdi, der ligger efter 2. Og det nemmeste, det er jo at tage 3. Fordi det er jo sådan det mindste tal, man kan komme i tanke om, som ligger efter 2. Så jeg beregner f-mærke af 3. Men det fungerer altså ligegyldigt hvilken værdi I tager, bare det er et tal, der ligger efter 2. Så det er 3 i anden her, minus 3, og så minus 2. Så giver det igen 4. Og der kan vi altså konkludere, at efter 2, der vil funktionen igen være voksende. Så her der skriver vi, og i intervallet fra, og så er det så fra 2 til uendelig. Så vi skal lige have et matematikfelt her, for at få uendelig på. Der. Sådan. Og uendelig kan aldrig inkluderes. Så nu er vi færdige med at lave monotoniforhold i det, vi har dækket hele definitionsmængden. Lad os lige prøve at tegne grafen i GeoGebra for at se, om vi kan følge. Og vi tegner også f-mærke. Yes, her har vi tegnet funktionen f, og vi kan se, at den netop er voksende fra minus uendelig og til minus 1. Så er den aftagende fra minus 1 til 2, og så er den igen voksende fra 2 til uendelig. Så hvis jeg nu skal tegne f-mærke ind, så forventer jeg altså, at lige her, der vil f-mærke være 0. Så ved minus 1, der vil f-mærke ramme vores x-akse. Og så vil den faktisk komme heroppe fra, fordi den vil være positiv fra minus uendelig til minus 1 vil f-mærke være positiv. Så vil den her ved minus 1 blive negativ, og det vil den være frem til 2 her, hvor den vil ramme igen. Og så vil den være positiv igen, fordi her fra 2 og frem, der er funktionen jo voksende.
Jeg prøver lige at tegne den ind, så I kan se det. Yes, her kan I se f-mærke afbildet sammen med f af x. Det var det for nu. Jeg tror, det her det er noget, man lige skal arbejde med et par gange, så falder det her fuldstændig på plads. Men lige i starten kan det måske godt være lidt forvirrende. Så jeg håber, at I har mod på at arbejde med det. Vi ses!